Her har jeg bare indtastet tallene fra eksempel 21. Det er en, der tager bungee jump, og her har vi tidspunkterne i sekunder efter, at den er sprunget, og her har vi så afstanden, hun er kommet ned under broen. Hvis vi ved, at der er en potent sammenhæng mellem de to variable tid og afstand, så kan vi jo prøve, om vi kan finde forskriften for den sammenhæng ved hjælp af regression. Jeg har markeret kolonnerne, eller hvad hedder det, cellerne, og så går jeg ind i diagrammer. Så vælger jeg x, y, punkt, og igen. Det kan se anderledes ud i din udgave af Excel. Det kan det faktisk i høj grad. Og det kan også være, at du slet ikke bruger Excel. Det er stort set ens i de fleste programmer, men man skal altså huske at vælge den der med punkt. Og ikke nogen af de der fancy nogen her, vel? Og heller ikke dem, hvor den har forbundet punkterne. Det ved vi jo strengt set ikke engang, om man kan endnu. Så vælger den der. Så tegner i det her tilfælde Excel en lille kurve. Og som så vanligt, så skal vi fange et af punkterne, og vi højreklikker og skriver tilføj tendenslinje. Og så får man forskellige muligheder. Vi kan godt se, at den lineære, den er ikke særlig god. Så ved, vi kunne jo også godt tage eksponentiel, den er jo heller ikke særlig god. Men vi har altså også for at vide, at det er en potensudvikling. Og prøv at se, hvor fint og nydelig den er model for de her punkter. Den tager vi OK til. Men inden vi gør det, så tager vi lige indstillinger og skriver vis ligning i diagrammet. Og så OK. Når vi gør det, så får vi både tegnet en kurve, og vi får en lille ligning her, som jeg lige kan gøre lidt større. For eksempel 14. Så kan man se, hvad der står. Vi tager nu. Y er lige med 5,08, kan vi afrunde det til, og gange x opløftet i 1,9581, eller bare x opløftet i 1,96, kan være en god model for det, ikke? Så kan vi jo forbedre grafen lidt, lave en lille overskrift og så videre, hvis man går ind i den her tilfælde, der hedder diagramlayout. Man kan lave en diagramtitel, man kan lave akser, aksetitler og så videre. Og det vil jeg da kun anbefale, at du bruger lidt tid på at forskønne den en lille smule.